Vi har Green Pride formand med her i Pingpongskrønner i dag. Er du tilfreds med det hele? Ja, det synes jeg. Sådan som tænker på sæsonen, sådan helhed eller hvad, at det er. Hvis der er nogen, der havde sagt, at vi stod med 20 point efter 13 kampe, så havde jeg sagt, det tror jeg ikke på. Så jeg er overnu tilfreds. Hvad med resultatet om årets regnskab? Er du tilfreds med det? Det er jo det er positivt, at der er overskud, at vi kan få en forretning til at køre over det her. Og så jeg er fuldt ud tilfreds. Så vi finder jer på GF her på søndag? Det gør det. Vi sender en bus, og vi kommer og støtter jer. Bare roligt. Så kommer I en stor kamp næste uge? Det gør der. I årets kamp. Det er årets kamp. Er I klar til det? Det kan du bande på, ja. Det blev vildt. Det vi glæder os som små børn, så det blev dejligt. Tak for interviewet.